Hej og velkommen til Datasport. Jeg er Christoffer, og jeg er vært på denne podcast. Dette er en Datasport special. Det er det, fordi lige nu løber de paralympiske lege af stablen. Og det vil jeg rigtig gerne hylde ved at dykke ned i en parasport, hvor der virkelig bliver gået til den. Så i dette afsnit har jeg en stor glæde af at have Benjamin Jensen med, performanceanalytiker hos Team Danmark. Vi skal tale om kørestolsrugby. Vi skal tale om, hvordan data spiller en afgørende rolle i denne superspændende sportsgren. Så igen, det bliver nørdet som altid, men også utrolig interessant. Lad os komme i gang. Benjamin, velkommen til Data i Sport. Tak fordi jeg måtte være med. Hvad skal vi vide om dig? Jamen, du har allerede givet en fin lille introduktion, men jeg kan sige, at jeg hedder Benjamin Jensen. Jeg er ansat som præstationsanalytiker i Team Danmark, og har arbejdet i forskellige analytikerfunktioner på tværs af sportsgrene siden 2018, og har været inde over både lidt fodbold, håndbold, kørestolsrugby nu her, en masse badminton, og har generelt forsøgt at hjælpe trænere med at bruge data så godt som muligt til taktisk forberedelse igennem de sidste 6 år. Så det er sådan meget god sådan en rundflyvning om, eller sådan, jeg har sådan oversigt over, hvad jeg går og laver. Ja. Hvad inspirerede dig til at arbejde som analytiker? Jamen, da jeg startede på idrætsstudiet på Københavns Universitet, egentlig bare som selv har været udøver af forskellige sportsgrene og bare altid synes det var de sjoveste fag i skolen, og dyrkede det sådan lidt på sådan begyndende elite talentniveau, vil man nok kalde det, forskellige sportsgrene. Så jeg prøvede det af på universitetet og fandt ret hurtigt ud af, at det passede mig egentlig super godt, og at jeg havde sådan lidt mere nørdet interesse for de der sådan niche-dele af elitesportsdyrkelsen end flere af mine medstuderende. Så jeg tog i løbet af min bacheloruddannelse til Australien og fik lov til at stifte bekendtskab med performanceanalyse i professionel sport, som var noget, der slet ikke blev tilbudt på det tidspunkt på nogle uddannelser i Danmark. Og der spirede min interesse ligesom for det her felt. Det var sådan lige starten af hele sådan expected goals idéerne, der begyndte at komme ind i fodbold. Og jeg sådan greb ret hurtigt de der ting til, jeg synes det var interessant, hvordan man egentlig kunne bruge dem til præstationsforbedring, og endte så med faktisk at specialisere en ret stor del af min uddannelse imod det. På trods af, at mulighederne på det tidspunkt ikke var så store for at tage fag i Danmark på det, så skrev jeg både mit bachelor og mit speciale om det, og jeg var også i Holland på udveksling under min kandidatuddannelse for at specialisere mig yderligere i elitesport, og hvordan man kan bruge data til at præstationsforbedre. Så det er ligesom min vej ind i det. Og siden da må man bare sige, at feltet bare eksploderet super meget. Der er kommet meget bedre muligheder for at både studere det, men også hente inspiration. På det tidspunkt var det meget nogle små sådan, netværk af ligesindede, der nørdede en eller anden nichesport og noget data, der var tilgængeligt på forskellige enten hjemmefixede, annoterede måder, eller nogle åbne datasæt. Så det der er ligesom fået lov til at ske meget bare i løbet af den periode, jeg har fået lov til at nørde det her fagområde. Ja, det tænker jeg da helt sikkert. Der er sket en del. Men nu skal vi jo snakke om kørestolsrugby. Så kan du, jeg ved godt, det er måske lidt svært, men give en kort indflyvning til kørestolsrugby? Det vil jeg gerne prøve på, ja. Kørestolsrugby er et invasion game på sådan lidt på ligestillet med amerikansk fodbold, rugby eller andre sportsgrene, hvor man ligesom målet er, at man skal forsøge at føre en bold ind i modstandernes endzone eller ind i scoringszonen. Og det bliver spillet på en 15 gange 28 meter bane. Sådan nogle af de ting, som er ret vigtige for mig til at forstå spillet, det er, at de begrænsninger, det er, at når man modtager bolden, så har du 10 sekunder til at få bolden på banen, 12 sekunder til at få bolden over midten, og 40 sekunder i alt til at score i modstandernes endzone. Så spillet bølger ligesom frem og tilbage, hvor modstanderne prøver at få fanget
det angribende hold til at inden for en af de her zoner, enten ikke få dem til at få bolden på banen inden for tiden, ikke få den over midten inden for tiden, eller ikke få dem til at score inden for tiden. Og så kan jeg sige, at man spiller 4 mod 4 på banen på et givet tidspunkt, må din samlede klassificering, og klassificeringen skal jeg nok lige uddybe, ikke være over 8 point. Klassificeringer, det er efter, hvordan din funktionalitet er inden for sporten. Så det vil sige, det er jo en parasport, så alle, der deltager, har forskellige handicaps, og i forhold til, hvor meget dit handicap har indflydelse på din funktionalitet inden for kørestolsrugby, er du så scoret ind i sådan nogle halvpointsintervaller, hvor hvis du er scoret 3,5, så har du høj funktion. Hvis du scoret 1,5, så har du den lavest vurderede funktion. Så du kan ligesom konstruere forskellige hold. Du kan have teorien 4 2-pointere. Det spillede Tyskland kort med nu her i vores placeringskamp om 7. og 8. pladsen. Du kan spille 2 3,5 og 2 halvpointere, så vil du typisk have 2 boldførende spillere, og så 2 screening-spillere. Og du kan spille forskellige variationer af det, hvilket giver mange taktiske muligheder til ligesom at komme med nogle forskellige taktiske greb, som modstanderne skal finde modsvar på. Så det er sådan lidt kort beskrevet kørestolsrugby. Det er jo selvfølgelig super meget mere komplekst end det, når man dykker ned i det. Men, og jeg håber, at lytterne ligesom kunne følge lidt med i det. Fordi jeg er jo som sagt egentlig mest et understøttende sådan supportfunktion for trænerstaben, der har rigtig mange års erfaring inden for den her sportsgren. Men det er sådan lidt nøglepunkterne i forhold til at forstå sportsgrenen. Ja, så hvad har din her, nu er det jo, når vi snakker sammen, så de har jo spillet, som du siger, kampene og har fundet ud af, hvad blev nummer 7, ikke? Og så, hvad er det så, dit primære arbejde har været under legene? Mit primære arbejde kan lidt inddeles i nogle forskellige sådan funktioner. Der har været et foregående arbejde, som egentlig har forløbet over de sidste mange måneder, som har handlet om at få rekvireret data, og i samarbejde med de har også en videoanalytiker, Patrick, tidligere landstræner faktisk, som annoterer video fra rigtig mange kampe på de modstandere, vi skulle op imod på alle vores egne kampe, og live også gør det under kampene. Men der har vi skulle ligesom rekvirere al video, få skemalagt, hvad for noget video bliver interessant for os at kigge data på, få annoteret de kampe, få trukket det mest relevante data, det mest relevante video ud, og så få sendt det afsted til trænerne som nogle forberedelsespakker, hvor vi løbende har sparet efter, hvad skal vi egentlig inkludere i det her, hvor meget af det skal vises videre til spillere, hvor meget af det skal vi bare selv sidde på. Så der har vi lavet både nogle datapakker, men også nogle videopakker med nogle små highlight-videoer på, sådan, de her ting stikker ud for dem her, det skal vi nok forberede os på baggrund af data, på baggrund af en tidligere landstræner, der fungerer som videoanalytiker, har siddet og kigget det igennem. Så det er ligesom været den forudgående proces, en forberedelse. Under PL har jeg været rigtig meget i hallen, set næsten alle kampe fra alle de andre modstandere, sammen med videoanalytikeren derude, annoteret, samlet data op i sådan nogle kamprapporter, som giver lige sådan nøgletal på nogle af de ting, som trænerne evaluerer og forbereder sig ud fra. Sørget for, at videoen har været tilgængelig til spillere, til trænere så hurtigt som muligt. Der er ikke sådan et automatisk videoflow, der løber, så det er holdene, der ligesom selv står for det. Så vi har stået 8 hold med analysestaber derude og filmet alle kampe, annoteret efter forskellige annoteringsskabeloner og sendt videre til vores respektive trænere. Og så har vi hele tiden løbende opdateret videopakker til spillere, opdateret videopakker til taktikmøder, opdateret trænerne på tendenser inden for, hvilke rotationer der har kørt hos de andre, hvad der har fungeret for nogle af de andre hold mod de rotationer, så ligesom klædt trænerne så godt som muligt på til at være så forberedte som muligt. Og set rigtig meget kørestolsrugby, som du kan høre, og også både live og video, i forhold til, hvis der var et eller andet, vi skulle forberede os ekstra godt på. Det lyder som om, at I ikke får særlig meget leveret
Altså fra et eller andet softwareprogram, som for eksempel, som jeg har snakket tidligere om, Y-Scout inden for fodbold, som ligesom selv går ind og laver de her expected goals eller XYZ metrikker. Så I sidder simpelthen selv og laver håndarbejdet fra bunden af. Det gør vi, ja. Vi annoterer alting live, og så datavaliderer vi det efterfølgende. Det er klart, vi kan jo ikke dykke ned på lige så sådan. Vi bliver nødt til at gøre det lidt mere grovkornet, så det er ligesom afstemt med trænerne. Mange snakker frem og tilbage, rigtig meget trial and error, finde ud af, hvad er det for nogle ting, som er vigtige for dem. Prøve og det er egentlig meget mit arbejde, også i andre forbund, jeg arbejder sammen med, handler også rigtig meget om at snakke med trænere om de spørgsmål, de stiller sig løbende under kampene, eller før kampene, men kan vi på en eller anden måde forberede os ekstra godt med noget data, eller med noget video, til at få nogle af de ting besvaret på forhånd, eller så hurtigt som muligt efter kampene. Hvad har så været nogle af de sådan, vigtigste metrikker her til under legene, og ligesom at have annoteret og preppet til landstræneren? Ja, det er et rigtig godt spørgsmål. Altså det er meget afhænger ligesom meget af, hvilket narrativ der er om de enkelte kampe, hvad der har brug for, er min oplevelse. Trænerne har jo tit en eller anden retning, de allerede på forhånd har set, de kender alle de andre spillere, alle de andre hold rigtig godt. Kørestols rugby er lidt sådan en etableret top 7, og så er der nogle hold under, som ligesom prøver at kæmpe sig op imod, og nogle af de hold, der kommer endnu længere, vil måske også sige, at vi tilhørte den pulje, men det synes vi ikke selv. Vi synes egentlig, at vi er rimelig etableret i top 7, og kan egentlig slå alle, og viste også, at vi havde nogle rigtig tætte kampe. Så holdene prøver ligesom hele tiden at kæmpe og spiller rigtig meget mod hinanden, også i træningsturneringer. Så trænerne har jo en god oplevelse af, hvad det er, der kan lykkes og skal lykkes. En af de metrikker, vi arbejder meget med, det er sådan en blanding af sådan lidt kvalitativ, kvantitativ model, hvor at den videoanalytiker står med, baseret på sin trænerfaglige viden, vurderer de der nøglesituationer snakket om. Så det vil sige inbound-fasen, midcourt-fasen, altså at få bolden over midten, og scoringsfasen. Ud fra sådan et kvalitativt trænerperspektiv, så prøver vi at samle det op faktisk løbende, og så se ud fra de klassificeringer, han laver af situationerne, om der er nogle ting, der slår ud, som vi så kan kigge video på. Det kan nogle gange godt være en fordel for os, at vi står så højt op, især i et spil, hvor at sådan spacingen er så betydende, fordi man skal bryde igennem modstandernes kæder, så kan det tit godt give et andet perspektiv for trænerne, og det er også lidt lettere for os at følge med i, hvordan de forskellige rotationer så gør det mod de rotationer, de spiller i. Så jeg har også en funktion, hvor jeg i pausen løber ned til trænerbænken, og bare lige siger, op fra vores position af, der ser det sådan her ud. Det er jo sådan lidt tættere på trænergerningen et eller andet sted, men at komme med et andet perspektiv, både sådan ren, altså på hvilken vinkel vi ser banen på, men egentlig også et andet perspektiv, end det trænerne snakker om løbende på bænken. Lige få sådan en udefrakommende sådan insider vinkel på, sådan hvad er det, jeg ser, at vores hold enten fungerer eller ikke fungerer så godt nu. Så jeg synes, den der sådan fasevurdering er sindssygt interessant altid for os. Prøv at kigge på at få samlet det op over tid, få det samlet op over gentagelser, få det samlet op på line-up-niveau. Det giver os helt sikkert nogle indsigter i, hvor før at tingene sådan for alvor ramler for nogle line-ups, som hvor sikkert de så egentlig har været. Kørestols rugby er en sport, hvor at nogle kampe bliver spillet med altså under 5 situationer for holdene, hvor de overgiver bolden til modstanderne. Så det vil sige turnovers eller altså, ja. Så det er de 5 situationer, hvor de ikke scorer i løbet af en kamp, der har 60 angreb. Så det er meget små sådan, altså sådan forskel, der egentlig gør det, så at kunne samle op lidt før, at det går galt, og kunne se, hvor sikre har de været i de ting, de har lavet fra et trænerperspektiv. Det er super interessant for os. Og det er også noget af det, som vi rent faktisk bliver nødt til at ty til nogle af de der sådan lidt ting, hvor man i fodbold sikkert havde forsøgt at beregne det på baggrund af alle mulige parametre, så bliver vi ligesom nødt til at lade vurderingen være kvalitativ, men så opsamle det kvantitativt. Ja, fordi jeg tænker, når du siger, hvor sikre de er, så har jeg sådan anden, allerede i mit hoved, at ball possession, et eller andet i fodbold, eller
afleveringsnøjagtighed, altså den ligger i en eller anden procentdel, men det er måske, som du siger, det er måske lidt mere, ja, kvantitativt, eller hvad? Eller undskyld mig, kvalitativt. Ja, det er lidt sådan en både og et eller andet sted. Altså vi slipper ligesom for at skulle, mange af de kompromiser, man laver i, når man beregner det i fodbold, dem slipper vi ligesom for at tage stilling til, fordi vi går direkte til vurderingsfasen. Det betyder, at vi kan ikke have lige så store mængder data på det, fordi det faktisk er en træner med sin trænerfaglige erfaring, der skal vurdere situationerne. I det her tilfælde så efter en sådan rød-gul-grøn model, som jo så selvfølgelig altid kan være grænsen, og tit noget, vi så bagefter skal tjekke efter, om var den nu, er du egentlig tilfreds med, at du gav den her rød, eller sådan, eller altså sådan, og det er jo ikke, fordi det gør den en kæmpe stor forskel i og med, at vi altid kigger videoen af det efterfølgende, men ikke desto mindre, så giver det os et ret godt blik af det. Så der, altså man ville helt sikkert, hvis vi havde tracking på bolden og på alle spillerne, så kunne vi måske godt prøve at beregne os frem til det. Det vil til noget, der mindede om det. At give nogle sådan nogle procentuelle vurderinger, og det der er sådan noget expected threat, eller sådan noget fra fodbold. Men vi har en ret solid model her, og nogle trænere, der snakker rigtig godt sammen, så vi har faktisk ikke sådan rigtig brug for det, og vi har ikke så store datamængder, eller behov for så store sådan datamængder, i og med, at der er så få hold, der konkurrerer om det, så vi kan faktisk godt sådan administrere det, strukturere det. Så ser jeg det som en ret god model, men den krydser jo sådan lidt det kvalitative med det kvantitative, og sådan kan godt være, ja, den kan godt, ja, det er ikke alle trænerteams, der vil tage sig godt imod den, så der er den jo også ligesom tilpasset det trænerteam, vi arbejder sammen med. Okay. Så der er ikke noget, bare for at skære det helt ud, bare på, som du siger, inden for de fysiske, altså der kan være en sensor eller en sporing på spillerne og alt det her. Det er der slet ikke noget af inden for kørestolsrugby? Vi har testet lidt med det i nogle træningslejre og sådan noget. Jeg ved, der er, i forhold til den fysiske træning, er der jo rigtig mange målpunkter på testning, som bliver også opsamlet på den måde. Men nej, vi har ikke i forhold til det taktiske. Der bruger vi det ikke. Men det er selvfølgelig noget, altså med i takt med, at computer vision bliver mere og mere etableret og lettere sådan at administrere, så er det selvfølgelig noget, vi er orienteret imod. Men det er ikke en sportsgren, hvor at ressourcerne hverken på tid eller økonomi bare sådan, altså sådan er helt vilde. Så det er jo noget, der nok er nogle andre, vil jeg gætte på, der skulle udvikle, og så måtte vi være nogle af dem, der hæve inspirationen til at kopiere lidt fra nogle andre. Der er nogle af de nationer, vi kæmper mod, hvor alle er fuldtidsprofessionelle. Og det er vi ikke i nærheden af. Så det er jo selvfølgelig, vi skal jo kæmpe lidt opad, men vi gør vores bedste, og vi synes faktisk, vi er kommet rigtig, rigtig langt. Ja, helt sikkert. Helt sikkert. Altså når man i hvert fald er med i, som du siger, i top 8 under PL, så er man da i hvert fald så godt deroppe af. Jeg tænkte på det, du nævnte med, at spillerne har hver deres klassificering. Altså det der med, at de har pointinddelingen. Så tænker jeg da også, at der må være noget med i forhold til, hvordan man på forkant til at preppe til kampen kan sige, okay, men når de kommer med den her opstilling og har de her antal point på banen, eller fordelt på den her måde, så tænker jeg, I må også sidde og kan man sige, ikke crunche det, men finde ud af, okay, hvem skal vi sætte op mod lige præcis den her opstilling, eller hvad? Jo, rigtig, rigtig meget. Det er altså meget af vores forberedelse. Det gør ligesom også ned i det på det plan. Prøve at se nu, vi altså sådan, havde en ret god fornemmelse af, hvilke rotationer faktisk i alle kampene, vi ville komme til at stå overfor, og hvilke nogle af vores egne sådan lines, der har fungeret godt imod dem. Så er der jo alle mulige andre faktorer, der også skal spilles ind altså sådan i forhold til det, hvor står spillertruppen lige sådan henne mentalt, og klar er de, hvor meget har de været spillet dagen før. Det er en sportsgren, hvor der er ikke nogen hviledage, så man spiller bare så på hinanden følgende dage, så der er også noget udtrætning, man skal have med indover. Der er det ligesom sådan en samlet vurdering der, men vi har en ret god idé om, hvad der historisk har fungeret for os mod de givne lines, vi spiller mod. Vi spiller mod til PL nu her. Så nogle gange lykkes det, nogle gange så lykkes det jo ikke, og så kan vi være irriteret over, at vi ikke lige forløste det potentiale, som måske var der, eller også så var vi
super heldige i kampen forudgående, der så har farvet data lidt i en retning. Men heldigvis så har vi jo altid videoen til ligesom at understøtte det, at gå ind og kigge efter de der ting men vi forserede 4 turnovers på 14 angreb mod dem sidste gang. Lad os lige se dem igennem for at se, er det sjusk fra deres side, er det fordi de fører stort, er det fordi vi fører stort, for alle de der kontekstuelle faktorer med i vurderingen. Og så måske kan vi bruge det til noget, hvis vi rent faktisk lykkes med nogle af de taktiske ting, som vi har forberedt os på. Eller også så må vi bortkaste det og sige, om det er baseret på den analyse, trænerne så har lavet, så der er ikke noget lige nødvendigvis at hente der. Det kan stadigvæk godt være, at det er den rigtige line at spille mod dem, men det er ikke nødvendigvis på baggrund af det data, vi skubber ind. Der er ikke noget i sådan udvælgelsen af, hvilke lines vi spiller, som er datastyret, men meget af det er datainformeret. Okay. Så du kan sige, et åbenlyst spørgsmål, det er måske det her med, jamen kan data så give det ekstra for at kunne vinde de her kampe nu, hvor der er så få turnovers? Når du siger, at det virkelig er de få marginaler, som egentlig gør, at man kan vinde kampen, kan det overhovedet give det ekstra? Det tror vi i hvert fald på. Altså sådan en ting, som jeg altid lidt falder tilbage på, det er også, at altså sådan, vi leder ikke rigtig efter svarene på spørgsmålene i det, vi laver med data. Så vi prøver ikke at sætte 2 streger under noget som sådan, men vi leder efter de nye spørgsmål, der kommer til at løbe i forlængelse af den trænerfaglige, sådan sportsfaglige diskussion, der foregår i trænergruppen. Og også med spillerne faktisk. Så leder vi efter det, og så kan vi gå ret kvalificeret ind og sige, data så sådan her ud, baseret på de sidste 3 gange, vi har spillet mod dem. Hvorfor er det gør det? Det må vi kigge noget video på. Vi må prøve at se, er det fordi vi lykkes med noget? Er det fordi de mislykkes? Er det fordi det er tilfældigt? Der kan vi få åbnet nogle spørgsmål. Vi kan gå ind og sige, men det ligner, at vi sætter dem under et større pres med at få bolden på banen, når vi stiller op sådan her, lige præcis mod den line der. Lad os lige få kigget videoen. Er der et eller andet, der lykkes? Sidder vores pres på en bestemt måde? Eller er det fordi, vi får holdt bolden ude af deres ene højpointers hænder, og den anden højpoint er måske lidt mere usikker i den her del af det, så vi kan måske lægge noget af strategien over for i retning af så få ham til at tage beslutningerne, eller hende til at tage beslutningerne. Så der er nogle ting der, hvor data kan være med til at berige de sportsfaglige diskussioner til et andet niveau, af i hvert fald trænergruppens holdning. At det kommer med et nyt perspektiv, og det gør trænerne skarpere, de får lov til at svare på nogle spørgsmål, når der kommer sådan en outsider som mig og siger, det ser ud til, at denne her line faktisk fungerer ret godt mod dem her. Måske vi skulle overveje at prøve at starte dem mod dem. Okay, så kan de ligesom blive udfordret lidt på nogle af de normale sådan vurderinger, de laver, som har meget mere indhold og er meget mere dybdegående end det, jeg kan komme med. Men jeg kommer med et nyt perspektiv, udfordrer, stiller spørgsmål på baggrund af noget, der ikke bare er hævet ind fra højre. Det fungerer rigtig godt i denne her trænergruppe og i denne her atletgruppe. Det er helt sikkert ikke alle steder, det vil kunne det, men det har vi en klar oplevelse af, det gør. Mm. Kan du komme med sådan et eksempel på her under PL, hvor du er kommet med, hvor du har sagt, jeg kan se noget her, der kan måske give en edge, eller ja? Jamen, det er sådan en løbende dialog. Altså, det er sket mange gange. Rigtig mange gange, så vil det før, at det kommer til, at jeg kommer med, altså sådan, du ved, at sige, her, og prøv at se på det her, så vil jeg være i dialog med assistenttræneren. Så der er et eller andet, der ser spændende ud her. Er det en retning, jeg skal gå i forhold til at dykke mere ned i det? Hvor meget tid skal vi bruge på at kigge videoen? Skal vi prøve lige at gå 3 år tilbage og se, så det sådan ud, da vi spillede mod dem til denne her turnering, hvor alting var på spil. Så det vil tit ligesom udvikle sig lidt i en dialog, kan man sige. Det betyder selvfølgelig også, at vi skal være meget opmærksom på, hvilke biases vi trækker ind i snakken, fordi vi helt sikkert vil have nogle tendenser til at undersøge dele af spillet mere end andre, bare baseret på de biases, som alle trænere løber rundt med af sådan historik og forforståelse. Men det udvikler sig løbende. Det er der sket mange gange. Og nogle gange er det også bare blevet bortkastet med det samme. Så der er et eller andet, der ser spændende ud her, og så kan træneren sige, det har vi fuldstændig styr på.
det ved vi godt, det er fordi vi gør sådan her, der er ikke noget, vi behøver ikke at kigge noget i data eller video på det, for det har vi godt styr på, det er det vi gerne vil. Ja, okay, fint nok, videre, så prøver vi at gøre os skarpere på en anden del af det. Og der er også sådan spillere, der er kommet til mig og sagt sådan, kunne vi kigge den her videosekvens igennem igen, fordi har en oplevelse af, at vi ikke får lagt det pres på, vi plejer at gøre i denne her del af spillet. Sådan, det vil vi rigtig gerne. Det er spændende, når spillere også tager del i det. Det er ikke alle spillere, der er nødvendigvis drager fordel af det, men det er altid spændende at få nogle flere perspektiver på det, når man har mulighed for det, og de er kvalificerede. Og det er vel også det, der kan man sige, forhindre bias i, at hvis der er så mange meninger, input til det, som der bliver oplevet nede på banen, eller der bliver set på video, så kan man sige, at bias jo også blive mindsket på den måde. Jeg tænkte her til sidst, så måske lige samle lidt op på, hvad hele, kan man sige, nu snakker vi meget om præstationerne på baggrund af data, men hvordan har, lavet en måske en lille evaluering af det, hvordan har så PL været for kørestols rugbyholdet denne gang? Det er næsten lidt for tidligt at snakke om det, og det er nok egentlig ikke mig, der skal tage den på mine skuldre og drage det, eller sådan ligesom at lave evalueringen. Det vil nok være en træner eller nogle af de ledende spillere, der kunne begynde på den del. Min oplevelse var, at alle havde håbet på mere. Vi var rigtig, rigtig tæt på. Vi var rigtig tæt på i de 3 gruppespilskampe, og stod med mulighederne for at komme i en semifinal helt til sidst. Så det er jo bare mega ærgerligt. Det er marginaler, altså sådan, det har vi jo allerede snakket om, der afgør det i den her sportsgren, og jeg vil ikke komme med et bud på, hvorfor der marginalerne ikke lige falder ud på til vores fordel. Vi havde i analyseteamet, mig og ham, videoanalytikeren, den tidligere cheftræner, en klar oplevelse af, at på mange punkter kunne det også godt være faldet vores vej. Men der er nogle trænere, der er meget dygtigere til at samle sådan en evaluering og inddrage alle de faktorer, der spiller ind. Vi lavede flere turnovers, og det er det, der afgør det i denne her sport. Men vi har også, nogle af holdene har vi ikke spillet så tæt med nødvendigvis før, så det altså sådan hullet op til de resterende hold i top 7 er mindsket af vores oplevelse. Perfekt. Jamen det er jo super vigtigt. Er der noget her i løbet af vores samtale, du lige føler, at du skal præcisere eller komme med en uddybning af? Jeg vil gerne bare slå et slag for nu. Den her sport er relativt ny for mig. Jeg har arbejdet med den siden de spillede VM på hjemmebane i Vejle. Den er sindssygt fed. Altså, hvis der er nogen, der blev forvirret over måden, jeg lige prøvede at præsentere sporten på, så skal I ikke lade jer skræmme væk af det. Det er en sindssygt fed sport. Jeg synes, den er så undervurderet, og den kan så meget på så mange, både sådan taktiske planer og fysiske planer, der er fuld smadret på, kæmpe store hits og virkelig meget intensitet hele vejen igennem, så jeg vil bare anbefale alle at give den et skud. Nu er PL desværre overstået, men der kommer flere turneringer, og det er også rimelig tilgængeligt at komme ud og se noget af det i Danmark en gang imellem. Det skal man bare gøre. Det er en fed sport. Jamen, jeg kan kun skrive under på, at det er det. Jeg så med flere gange, og der er fuldt knald på, og de går til den. Og det er high-scoring games, så der sker hele tiden noget. Og som du siger, det der med, at de skal få bolden ind på banen og op over midten, det giver bare sådan et super godt flow. Så jeg er helt med på, at folk, de skal bare ud og se det, eller se det på tv, eller hvor det nu kan. Benjamin, tak for denne gang. Det var en stor fornøjelse. Det var det for denne omgang af Data i Sport. Jeg håber, at du fandt vores samtale interessant og fik et indblik i de mange lag, der faktisk er i kørestols rugby. Som altid, husk at abonnere på podcasten, så du ikke går glip af kommende episoder, hvor vi sammen vil udforske endnu flere fascinerende aspekter af, hvordan data og teknologi transformerer og påvirker og ændrer sportsverdenen. Så tak, fordi du lyttede med.